Vi vil så fremføre beviser for andengradsligningens løsningsformler. Og til at starte med vil vi vise formlerne. Den generelle andengradsligning hedder ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Løsningsformlerne er så, den vi ser hernede. Hvis diskriminanten er mindre end 0, altså negativ, vil der ikke være nogen løsninger. Er diskriminanten lig med 0, vil der være en løsning, som du finder ved at sige minus b divideret med 2a. Er diskriminanten større end 0, vil der være to løsninger, du finder ved at bruge formlen minus b plus minus kvadrat under d divideret med 2a. Diskriminanten, den finder du ved at bruge formlen d er lig med b i anden plus minus 4ac. Vi vil nu begynde at fremføre beviset. Og til at starte med vil vi bruge den generelle andengradsligning, som sagt er den her. Og det vi vil starte med, det er at gange med 4a på begge sider. Og det må vi jo gerne, at det tilladt at gange med det samme på begge sider af lighedstegnet, så længe man ikke ganger med 0. Så vi ganger med 4a. Så det går hen og bliver 4a i anden, x i anden, plus 4ab x plus 4ac er lig med 0. Og så vil vi så lægge b i anden plus 4ac på begge sider, og det må vi igen gerne, da det er tilladt at lægge det samme til på begge sider af lighedstegnet. Nej, det er det. Var det ikke det, hun sagde? Jo, men vi skal jo fortælle, hvorfor vi ikke ganger på den anden side. Det mærker ikke, at ganger på den anden side. Det er bare fordi, jeg tænkte, det bliver under. Nå, ja. Nå, ja, okay. Okay, vi prøver igen. Ja. Ja, men vi så begynde fremvisningen af beviset. Til at starte med, vil vi bruge den generelle andengradsligning. Og det vi vil starte med at gøre, det er at gange 4a på begge sider, og det må vi gerne gøre, det er tilladt at gange med samme på begge sider af lighedstegnet, så længe det ikke er noget, man ganger med. Så det gør vi. Og når man så har 0 gange 4a, vil det jo så gå hen og blive 0. Det vi gør er så at plusse, eller lægge til, lægge 2b i anden plus 4a, minus 4ac til på begge sider. Og det er igen til, at man godt må lægge det samme til på begge sider af lighedstegnet. Plus b anden minus c og b i anden minus 4ac er jo det samme som diskriminanten, så det kan vi forkorte og skrive af lig med d. Det vi vil gøre nu, det er så at reducere stykket en lille smule, og det kan vi starte med at gøre med at plus 4ac går ud med minus 4ac.
vi så yderligere faktorisere det her. Ja, så den kommer til at se sådan her ud. 2ax plus b anden, og så kan vi igen faktorisere det her stykke. Så det bliver 2 gange 2 2 ax gange b. Og det er smart, fordi nu kan vi se, at det her faktisk er et led i anden plus et andet led i anden plus det dobbelte produkt. Det vil altså sige, at det er en kvadratsætning, som vi kan få ned og se sådan her ud. Og det er noget det. 2a x plus b. I anden er det d. Og det er sådan, vi kan bruge til videre at bevise vores løsningsform. Men før vi er færdige med bevis, så skal vi jo lige påvise, at de 3 løsningsformler er rigtige. Og den første er, hvis diskriminanten er mindre end 0, altså diskriminanten er negativ. Vi bruger så formlen, vi kom frem til før. Men problemet her er, at stykket, eller at den her del, vil jo altid blive positiv, da det er med i anden. Og den her side vil være negativ, fordi diskriminanten skal være under 0. Og derfor vil der ikke være nogen løsning på andengradsligningen. Hvis diskriminanten derimod er 0, så bruger vi igen samme ligning, hvor vi indsætter 0 på d's plads, da vi gerne vil have diskriminanten til at være 0. Og det vi gør er så, at vi kan, hvis vi tager kvadratroden af begge sider, komme frem til, eller få fjernet det her tal i anden. Og det går så hen, at der bliver 2ax i anden plus b er lige med 0, da kvadratroden af 0 er 0. Og så kan vi så yderligere rykke op på formen ved, at vi skal være isoleret x. Ved at starte med, at minus b på begge sider, da det lige nu er en flertallet størrelse. Så det kommer til at sidde 2ax er lige med 0 minus b. Og så kan vi nu, da det nu er et produkt, dividere med 2a på begge sider. Og så kommer vi så frem til x er lige med minus b divideret med 2a. Hvilket så også er løsningsformlen for d er lige med 0. Hvis d derimod er større end 0, skal der være 2 løsninger. Og vi bruger igen samme formel. Og igen tager vi kvadratroden på begge sider for at komme af med det her tal i anden. Så det kommer til at hedde 2ax plus b er plus minus kvadratroden af d. Og vi vil så igen have isoleret x, så vi minuser med b på begge sider. Som vist her. Og så går det her, der bliver et produkt, hvor vi så dividerer med 2a på begge sider. Og kommer frem til, at x, hvis diskriminanten er over 0, vil være lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Så ja, det var så beviset for andengradsligningens løsningsform.